Du lytter til Hjerteåbneren. Mit navn er Maria Vogelius. Jeg er blevet opfordret af flere til efterhånden at udgive min fødselshistorie. Altså ikke historien om min egen fødsel, men historien om fødslen af min egen datter. Og det der ligger bag alle de anbefalinger, det er, at når jeg fortæller veninder og alle, der gider lytte om min fødselsoplevelse, så bliver de utrolig overrasket over, at jeg anbefaler fødsler. At jeg til trods for, at fødslen af min datter tog 3 døgn, involverede en sugekop og alle mulige sving på vejen, at jeg så stadigvæk er kæmpe fortaler for fødsler. Hvis jeg kunne, så ville jeg hellere end gerne gennemgå graviditet og fødsel en gang til. Men det jeg ikke overgår, det er de der småbørnsår. Så hvis jeg kunne gennemgå en fødsel og en graviditet, og så klip til 3-4 år, så var jeg med. Men sådan hænger det jo ikke sammen. Men jeg vil rigtig gerne inspirere, og jeg vil rigtig gerne tale ind i det fantastiske, der er ved en fødsel. Fordi jeg synes, at der er rigtig meget krudt brugt på bekymringer og på smertedelen. Og altså, ja, det kan hurtigt, altså sådan oplevede det i hvert fald selv, da jeg gik igennem det, og ligesom i forhold til at skulle forberede mig på det her med at skulle igennem en fødsel, der var det der fyldte. Og det var faktisk kun min farmor, som havde min ryg i det der med at sige, der som den eneste ligesom nedtonede smertedelen, og var sådan: Maria, det skal du nok klare. Det skal nok gå. Og jeg vil rigtig gerne bidrage til, hvis du står derude og enten overvejer at blive gravid, eller er gravid og nærmer dig fødslen, og det fylder i dit hoved med tanker om, kan jeg nu klare det her? Skal det nu gå godt? Så vil jeg gerne fortælle dig, at selvfølgelig kan du det. Og sige til dig, at alle dine bekymringer og tanker omkring det, du nu skal igennem, de er helt forståelige. Som sagt, jeg havde dem selv. Og en fødsel er en vild ting. Altså, det er det. Men det er også bare der, hvor kvindekroppen sparker den vildeste røv. Altså, som i aldrig før end siden har jeg oplevet noget lignende, når det kommer til den urkraft, den skaberkraft, altså den rent fysisk kropslige power, som bare altså fuldstændig overtager scenen. Altså, det er så vildt. Der kommer bare noget på spil der, som bare hjælper, og som har din ryg i den situation. Jeg kan bare huske, jeg har stadig sådan glimt fra fødselsforløbet, sådan billeder inde i mit hoved af, selvom nu min datter bliver snart 7, men jeg har stadigvæk billeder
inde i mit eget hoved af den vildskab og den enorme power, som bare overtog showet, da tingene ligesom for alvor tog fart. Jeg var som sagt 3 dage i fødsel, og det var faktisk også, det tog også 3 dage, da jeg selv blev født. Der var rigtig mange skøre sammenfald mellem det forløb, min mor var igennem, da jeg blev født, og så det forløb, jeg var igennem, da jeg skulle føde min datter Victoria. Tanken var oprindeligt, at jeg skulle føde hjemme. Det ville jeg gerne. Jeg har altid været utrolig optaget af at give kroppen de bedste forudsætninger for at klare showet. Og samtidig så har jeg også været faktisk meget, meget utryg og sådan bange ved tanken om at skulle på hospitalet, fordi jeg havde en forventning omkring, at jeg ville få frataget kontrollen, altså at der ville gå medicin i den. Jeg ville blive gjort til patient, og det ønskede jeg ikke i den situation. Så udgangspunktet var, at jeg skulle føde derhjemme. Jeg havde forinden været på sådan et kursus i det, der hedder smertefri fødsel. Det er sådan et kursus, hvor det handler om, at man får noget viden om fødslens faser, og man får nogle redskaber til, hvordan man kan trække vejret i de forskellige faser og sådan nogle ting. Og så man ligesom, får man så noget øvelsesmateriale, så man kan gå og øve sig på pressestillinger og vejrtrækning og så videre. Og det havde jeg også med mig i rygsækken. Men jeg er en af de der lige synes, at i total højgravid tilstand lige skal have ordnet lidt ude i haven. Og der begynder det så at sive vandet, da jeg render rundt derude. Og jeg føler mig, altså jeg er ikke i tvivl om, at det handler ikke bare om, at jeg er ved at tisse i bukserne. Det handler om, at der er noget, der begynder at sive af vandet indenfra. Og vi ringer jo så til fødegangen, og de sender en jordemoder ud. Og jeg skal så undersøges. Og det var faktisk noget af det mest ubehagelige i hele fødselsforløbet. Fordi den her jordemoder ikke lige forklarer, hvad det er, der skal ske. Fordi hun skal ligesom op igennem livmoderhalsen og mærke, presse lidt op, altså for ligesom at mærke, om det der vand, det lige så løber ud. Og på det her tidspunkt er jeg jo ikke i nærheden af at være udvidet nogen som helst steder hen. Så det er jo en helt lukket livmoderhals, som hun så vil have sine fingre op igennem. Altså, det var en smerte af en anden verden. Altså, det var en følelse af at blive udsat for et overgreb, fordi det ikke var overhovedet blevet forklaret, hvad det var, der skulle ske. Så jeg var fuldstændig uforberedt på den smerterespons, der kom der. Den aftog jo igen
forholdsvis hurtigt, men det var meget, meget ubehageligt. Og det, nu kan man sige, det her var jo skulle være en fortælling om, om poweren ved fødslen, hvorfor fødsler er fede. Så du sidder måske og tænker, hvad er det, du er på vej ud i nu? Men det, jeg vil sige med det er, at sørg altid for, fordi det var nemlig læringen af den her oplevelse, at jeg så fremad, altså de næste par timer og frem til fødslen, hver gang nogen skulle noget, så havde vi lige en snak, inden de gik videre. Fordi at jeg ikke ville ud i den der oplevelse igen af at blive overrumplet på det niveau, som var sket der. Så det er bare sådan lige en lille ting, at der kan selvfølgelig jo, der er jo ting i forbindelse med fødsler, hvor man vil sige, at smerte spiller en rolle, uden tvivl. Men meget kan hjælpes på vej af, at du ved, at du gerne må spørge, og at det er din krop, og at det skal ske i dit tempo, uanset hvad det er, der ligesom skal foregå, hvornår. Men man kan sige, vi blev stadigvæk derhjemme. De ville gerne have os op på hospitalet med det samme, men det var jeg ikke interesseret i. Så vi blev hjemme et døgns tid mere, hvor at der kom sådan lidt sporadiske vejer. Men så om morgenen dagen efter, så var der stadigvæk ikke sket nok. Hun lå lidt skævt nede i mit bækken, Victoria der, så der var ikke det pres, der ligesom skulle være nedad, som skulle ligesom starte udvidelsesprocessen. Det udeblev, og så måtte vi så på hospitalet på dag 3 om morgenen. Og vi får så heldigvis tildelt, at vi spørger specifikt efter det, og få sådan en sansestue. Heldigvis så kommer der jo mere og mere af den slags ind. Jeg håber, det bliver standard inden for længe. Men den her sansestue, det er ligesom kendetegnet ved, at der er lys og lydeffekter og altså diverse ligesom remedier. Badekar, han har sagt, ikke fødekar, yogamåtter, gymnastikbolde, sådan noget. Så forskellige ting, så man ligesom kan hvad kan man sige, gøre lidt mere det, man gerne selv vil, og ja, kunne støtte op om fødselens proces på en anden måde end sådan i gammeldags forstand, hvor man ligesom bare kommer ind, og så er der en briks, og så kan man ellers ligge der og sprælle. Der er sket en del, heldigvis, på det punkt, til det bedre. Men vi kommer så ind der, og så begynder tingene at tage fart på den måde, at de gerne vil have, at jeg skal have sådan en V-stimulerende drop for at presse hende ned, altså så hun kommer til at ligge rigtigt i bækkenet. Og det siger jeg så ja til på den betingelse, at i det øjeblik, at hun ligger rigtigt, og at jeg begynder at udvide mig, som jeg skal, så vil jeg ikke have det drop mere. Fordi jeg stadigvæk har det her enorme ønske om, at det skal være min egen krop og mine egne hormoner, der ligesom styrer den her proces. Og det bliver så aftalen. Og jeg får så det der V-stimulerende drop i en times tid. Og det er
næst efter den der oplevelse med tjek af livmoderhals og det derhjemme, så er det den hårdeste del af fødslen, fordi jeg synes egentlig, at mine egne vejer, den rytme, de kom med, det kunne sagtens lade sig gøre med de værktøjer, jeg havde med mig. Det kunne jeg sagtens være i. Det følte jeg mig ikke overrumplet af. Det er jo ikke fordi, det ikke, der ikke var smerte, eller det ikke var ubehageligt. Men jeg kunne sagtens være i det, følte jeg. Hvor da det der V-stimulerende drop kom på banen, der var det ligesom om, at så kom V'erne jo det hurtigere, og det kraftigere, og mere sådan ude af rytme. Og det udfordrede mig. Men ikke til et punkt, hvor jeg på noget tidspunkt var ved at føle, at jeg ikke kunne stå distancen. Det var bare væsentligt mere intenst, end da det var mine egne vejer, så at sige. Og efter den der time, så er det så ligesom, jamen nu står hun rigtigt. Og så fik jeg jo det der drop væk igen. Og så var der sådan en forventning om, at nu vil det nok gå lidt i sig selv. Så lyset blev slukket, og der blev hentet en seng til min kære mand. Og fordi at han havde jo heller ikke, ingen af os havde jo rigtig fået søvn i snart 2,5 døgn, vel, på det her tidspunkt. Men jeg kunne bare mærke, det var helt, der var så meget i gang. Jeg havde, på det her tidspunkt, så havde jeg udvidet mig 3-4 cm eller sådan noget. Og jeg kunne bare mærke, da hun begyndte at slukke lyset, hende der jordmoren, og der blev ringet efter en seng til Christian og sådan noget, så jeg var bare sådan, der er et eller andet helt i gang. Jeg tror godt, du kan tænde lyset igen. Og så havde jeg på en time, så var jeg så oppe på 9 cm. Og jo på vej ind i den der fase, hvor at Victoria ligesom var på vej ned igennem bækkenet. Og det er en sindssyg fase. Det er der, hvor så bliver det vildt. Fordi det er fucking sindssygt, den oplevelse, når der er et barn, der bevæger sig ned igennem bækkenet. Fordi indtil nu, så har det jo ligesom V'erne har været der for ligesom at få udvidet livmoderhalsen. Sådan at hun ligesom kan komme ud, ikke? Videre ud. Og her nu, så begynder hun jo at bevæge sig, kan man sige, ikke? Og skulle ned igennem bækkenet. Og det er fuldstændig sindssygt. Det er virkelig bare det er bare skyller indover med adrenalin og andre hormoner. Og jeg kan sådan huske et billede af mig selv, hvor jeg bare, fordi jeg bare koger. Der er så meget knald på, så jeg var bare sådan af med alt tøjet, håret op i hestehale, fordi jeg svedte, og jeg var bare on fire. Det var det vildeste. Og jeg kan tydeligt huske det billede af mig selv, at jeg bare står i det der sådan fuldstændig sådan urkvinde feeling, og ligesom bare at yes, nu rykker vi, og følelsen af bare at stå på ryggen af jeg ved ikke hvor mange kvinder før mig, og Christian den der seng, den når kun lige at rulle frem ude foran døren, den når slet ikke at komme ind på stuen. Så stakkels Christian, der jo slet ikke bliver hjulpet på vej af hormoner eller noget som helst, som ligesom bare står med nu snart på 3. døgn uden søvn. Han er fuldstændig færdig. Og den kontrast
Jeg står ligesom og bevæger mig op og ned langs altså sådan i sådan nogle knæbøjninger med armene på briksen, mens den her nedtrængning foregår. Altså er Victoria ned gennem bækkenet. og jeg kommer ligesom op og sådan bare skrig, altså på sådan en powerful skrig, ikke? Altså der kommer bare lyde ud og altså helt sådan bare et system, der er nu sker der saxos med et mirakel lige om lidt, ikke? Nu er der altså nu er det nu, at livet manifesterer sig, ikke? Og Christian til kontrast, der bare står på den anden side, hver gang jeg ligesom kommer op af mit knæløft, står på den anden side og bare sådan, det er rigtig godt, skat. Og han er fuldstændig væk og ligner sådan helt sammenklasket, der ligesom bare ligger ind over briksen på den anden side. Fuldstændig færdig jo af træthed, men heroisk jo stadigvæk hæpper og er med og og har jo været med til hver eneste V fra det her det startede, ikke? Så hatten af for det, fordi der er ikke noget der hjælper ham ligesom indefra hormonelt, som der jo helt tydeligt var over hos mig. Så det var bare, det væltede bare ind over mig med den der enorme power. Og så var der samtidig, når der er den der nedtrængning, det er en gængs ting, så føles det som om, at babyen er på vej ud af røven. Der er så meget pres på ens røv og endetarm og røvhul, at man tror, det er løgn. Det kan godt være, at man har prøvet det der med, at man virkelig har skulle på toilet. Gang det med 1000. Det er helt vildt. Så jeg måtte have Christian til, simpelthen, fordi jeg vidste jo godt, jeg havde jo haft om det på kurset, og vidste godt, at selvfølgelig, altså hun kommer jo ud igennem min skede, min joni, min tidskone, men i det der øjeblik, der kunne jeg alligevel godt, der var lige en halv procentpoint tvivl om, hvorvidt der var et eller andet, folk havde fuldstændig misforstået, fordi hvor det føltes, som om hun var på vej ud af røven. Så jeg måtte simpelthen have Christian til at lægge en hånd ligesom ind på mit numsehul, fordi jeg havde brug for at mærke, ligesom, jamen, min røv er den samme, og der er ligesom en hånd, og der er ikke noget på vej ud af den. Altså, ja, helt vanvid, altså. Og jeg prøvede alle pressestillinger af, og altså, ja. Og mens jeg havde stået der og squattet op og ned, havde jeg jo også, fordi jeg havde ikke nået, fordi det gik så lige pludselig så stærkt, jeg havde ikke troet, at det var der, vi var. Så lige pludselig gik det jo så stærkt, at jeg havde ikke nået at få lavemang eller noget andet. Så jeg stod jo også og sked alt ud, der ligesom var i vejen, mens jeg stod der op og ned. Og da det så ligesom var, altså, og det er så vildt i den der situation, fordi man må skrige, man må skide for åbent tæppe, man må altså bare stå der og være så meget i de der naturkræfter, at altså, og der er ikke nogen i den fase, der kommer hen og siger, ved du hvad, skal du lige på toilet med det der, eller ved du hvad, dæmp dig lige, eller nu må du også lige beholde tøjet på, eller noget andet. Altså, det er ligesom bare, det er fucking her, vi ruller, ikke? Os kvinder. Der er bare plads til at give slip på det hele. Så kæmpe invitation til, hvis du står i en situation, hvor du skal igennem det her, giv fucking los. Altså se det som en kæmpe mulighed for bare at release alt det pis, vi går og bærer rundt på. Altså, bring it on. Giv den maks mad i den der situation, fordi det er der plads til, og det skal der være plads til. Så jeg er jo ligesom bare i den der fase, og hun er sådan,
Altså jeg kan simpelthen mærke, nu jeg skal simpelthen presse nu, og hende der jordmoren løber sådan lidt rundt og siger, ja, det kan godt, det virker rigtigt, det føles rigtigt, det gør vi. Og jeg presser derudad, og jeg prøver alle mine pressestillinger, og altså frem og tilbage. Og det er så lige akkurat ikke nok. Altså der kommer flere og flere mennesker ind på stuen, og også fødselslæger og sådan noget, og de er ligesom sådan, hun skal ud nu, og jeg begynder også at kunne mærke, ligesom, jamen, det er hårdt at stå i de her fødselsstillinger frem og tilbage. Så det ender med, at hun lige skal have sådan en sugekop på, og heldigvis så kan det klares med et enkelt træk, fordi hun er jo ligesom, hun er så langt ned, at mere skal der ikke til, og så bliver hun så født, ikke? Så selvfølgelig er der mange elementer af en fødsel, og det er ikke fordi, at jeg sidder her og siger, at det ikke gør nas altså undervejs, og at der også er nogle hvad kan man sige, træls elementer undervejs, slet ikke. Jeg synes bare også, det er vigtigt at tale ind i, at det er den vildeste power, der er. Og der er bare et space der, hvor det er bare kvindekroppen og os kvinder, der kan fucking få liv ind i verden. Altså, og det synes jeg bare, det fortjener at blive talt frem. Og fødslen fortjener anbefaling. Ja, altså at hvis du sidder derude, det lægger mig så meget på sinde, og siger til dig, you can do it. Altså, og du har endda noget at glæde dig til. Fordi ja, det er hårdt, og ja, det gør ondt, og ja, det er et langt sejt træk i nogle tilfælde. Men hold nu kæft, hvor er det også bare fantastisk. Og hvor er det altså sindssyge kræfter, der er på spil. Og den måde, du får lov at opleve din krop på, altså igen, aldrig oplevet noget før end siden. Det er så vildt. Det er så vildt. Og det er bare også vigtigt at have den del med. Så det hele ikke bare går hen og bliver sådan en tale om, at det er også hårdt og svært. Og, altså det hele bliver ligesom sølet ind i sådan en umyndiggørelse, patientgørelse af kvinden og kvindekroppen i den situation. Jeg vil rigtig gerne tale ind i den enorme kraft, skaberkraft og altså manifestationskraft, der er i kvindekroppen, som simpelthen bare vælter ind over en i den situation. Og hvor fedt det er at stå i det, hvor fedt det er at mærke den enorme kraft. Det er altså det bliver ikke vildere i min optik. Og jeg er så ærgerlig over, at jeg ikke skal opleve den del igen. Fordi at jeg ikke orker de der små børnsår en gang til. Jeg har min dejlige datter, og det er så fint med det. Men hold kæft, hvor vil jeg gerne tilbage og opleve den situation. Altså, det var så frigørende og forløsende og ja, bare powerful på alle tænkelige måder. Så jeg håber, at du kan finde noget inspiration i denne her fortælling, og jeg håber, at du hører, at det ikke handler om at lave en eller anden lyserød, langt væk fra virkeligheden, billede af hvad en fødsel er.
men at du i stedet hører det som som et forsøg på at tale ind i og få noget fokus over på det magiske ved fødslen, det powerfulde ved fødslen, altså den urkraft, der er i spil i forbindelse med fødslen. Sådan at du, hvis du står i den situation, at du enten påtænker at skulle være gravid, eller er gravid og skal igennem fødslen, så håber jeg, at det her kan være med til at forsikre dig om, at you can do it. Du kan gøre det. Selvfølgelig kan du det. Din krop er så fucking sej. Og altså, du står på ryggen af årtier og årtier andre kvinder, som har været lige så awesome. Så altså, jeg hæpper på dig og ønsker dig den allermest fantastiske, magiske, vilde, hæmningsløse, frigørende fødsel overhovedet.